til en musiker, vi kender fra supermarkedets højtalere, fra guldbrylluppet, fra 2413, Klaus Wunderlich, El-Orlets storchamør. 20 millioner solgte plader står han for. I aften kommer han for første gang til sit danske publikum i Danmarks Radios koncertsal. Er han ikke sød? Hvad synes du så om Klaus Wunderlich? Jeg har ikke sådan rigtig hørt, hvad det er for noget, men altså, jeg forstår, altså, han spiller ualmindelig god musik. Jeg kan godt lide sådan rigtig sådan, ikke det vildt og blodige, men altså sådan rigtig James Last-stil, ikke? Er det ikke sådan noget lignende der? Hvor langt har du kørt for at komme hertil? 500 kilometer, ja. 50 mil. Fra Örebro. Varför? För att lyssna på en av de bästa som finns, ja. Det var bara inte något att göra. Det skulle in och överväras. Så det biljetten var köpt dagen efter. Jag fick att veta han kom. Vi har tidligere spillet Hammondorgel, men da det har overlevet sig selv, så skulle vi jo finde noget nyt. Og da vi så ved en tur i Tyskland hørte, at Klaus Wunderlich var gået over til Versi, så synes vi, når det var godt nok til ham, så var det også til os. Er stellt mir immer solche schwierige Fragen. Ich weiß das nicht. Die Leute mögen mich vielleicht. Vielleicht, weil ich die Leute auch mag. Ja, ich habe ein eigenes Tonstudio und experimentiere viel und versuche halt in die Musik sehr viel hineinzulegen. Das, was meinem Publikum gefallen wird. Und sie danken das mir vielleicht, dass sie dann eben meine Platten kaufen und auch zu solchen Konzerten kommen. Musikken her, som de hørte i indslaget, vi snuppede fra en plade, Wunderlich ville have penge, ret mange penge endda, hvis han skulle spille foran kameraet. Så det gjorde vi ikke. Vi skal også have råd til vejrudsigten, og den kommer her fra Meteorologisk.